Hvad så alle sammen, og velkommen til en ny Fortnite-video. I dag der skal vi spille et lille map i Creative. Et escape map sammen med Isko og Kønne. Mappet går ud på, at vi er tre forbrydere, der skal bryde ind i en bank og slippe væk, uden at vi bliver opdaget. Og det gik... jeg synes, vi var ret sneaky, men vi var måske ikke 100% sneaky. Du er simpelthen så sneaky. Nå, så alarmerer nej, jeg lige vagterne for helvede, der. Der kunne! Nu kommer alle vagterne og fanger dig. Nej. Hvis du har allerede har alle pengene, hvad skal vi så røve en bank for? Hvor se, den stopper jo. Den stopper rigtig tidligt. As joint island bank robbery escape. Og det er så på engelsk, kan vi høre på sådan... Det er skide godt. Så står det her. Okay, det er bare, hvis man skal bruge hjælp, så er det en tutorial. Ja, det skal vi ikke, altså. Hvis der er noget, vi skal bruge, så er det kraftigt med hjælp. Hold trykker mig knap. Jamen, den åbner en dør. Og vi skal have våben, okay. Men hvilken, ja, hvilken dør er det? Ja, det er ikke bare den dør, der var lige ved siden af hjælp der. Jo, right. Det er jeg kom udenfor. Kan du købe våben her, ikke? Nej, det her. Men hvor fanden er I hen, drenge? Det var sådan, jeg hører med. Og man har 200 metal til at købe for. Holy shit, jeg skal købe... Jeg skal sassus med have. Alle sammen skal jeg. Det er bare normal. Ui, der er en flashlight pistol. Det bliver jeg nødt til. Du har allerede normal flashlight på dig. Nå. Jeg kan skyde. Og så vil jeg også sådan en. Jeg tager en sniper, så prøver vi det. Okay. Så skal jeg have en... Det er jeg ikke råd til. Det er jo ikke helt gennemtænkt, det jeg kan godt se. Det har jeg jo ikke... Har man brug for minis? Det kan være, man har brug for en silence pistol. Jeg overvejer, at jeg AUG. Er det det? Jeg har ikke råd til andet, så jeg køber lige nogle minis også. Nej, vi køber en fømmel. Det er kraftigt med ninja. Den larmer bare af helvede til, men det er lige meget. Yeah, bring it. Vi kan køre en skid. Skal jeg have nogle minis, du? Kunne. Det er min minis. Kunne. Kunder! Hvor mange minis køber jeg lige, mand? Alle sammen, ja. Der er ikke flere, der er udsolgt. Oh, nej. Jeg har 6 ekstra minis. Jeg har ikke nogen... Altså, vi skal ind i en bank. Monitors. Men vi vælger at bruge penge på at købe ting. Ja, jeg ved ikke. Vi skal jo lige forberede, man skal jo bruge penge for at tjene penge, Kunde. Ja. Så man skal bruge penge for at stjæle penge. Nå, man kan ikke gå til venstre. Hvordan? Man kan ikke slukke. Den er der bare. Nå, okay. Så det er bare lige for at blinde folk. Kan man lige... Ui, er du blinde som siger? Ui. Så lyser det lidt mere end her. Nå, hvor er banken hen? Den er... det er vel... Nej, det er ikke der. Det er ikke den her vej. Det er heller ikke den her vej. Vi skal jo tilbage igen. Nu har vi ved at købe våben. Det er rigtigt. Hvordan kommer vi tilbage? Der er en knap herovre. Er det ikke en knap? Nej, det er bag det. Jeg svæver der. Nej, vi kan ikke komme derhen. Sådan har du fundet. Der er jo synlige væk her rundt om os. Skal vi ikke bare løbe hen til bilen her, eller hvad? Der er måske en anden etage her. Jo, men løb bare hen til bilen. Aha, jeg kan tænke ind, vi kan sagtens være den bil her alle sammen. Er dynamit? Hvilken bil? Ja, spring ting i luft. Ja, den bil, der står midt ud i det hele. Den sorte der. Den er derhen ved. I den anden. Ja, du skal, ja, og der. Er I klar? Pas på! Nej, for helvede, ikke her! Der står, jeg kan se, jeg skal kaste den der jo. Nå. Det virker jo ikke. Det virker jo stærkt. Det virker mig. Der er sådan en... Nå, haha! Kan I ikke se de der cirkler? Jo, det kan jeg godt. Så sneaky! Hvad? Når det er checkpoints? Hov, venlig. Ikke sådan. Sådan der. Nå. Haha! Tænker jeg bare lige, sgu. Vi skal snige os ind i en bank, så går vi ikke skal springe helt lort i luften med dynamit. Jo. Jeg har taget 10 dynamit med. Og det bliver i det her tempo. Så der er det. Okay, jeg har ikke noget dynamit. Oh my god. Man kan se lidt ind i banken, hvis der er en glitcher. Jeg kan se guldet. Det er det, jeg kan se penge, mand. Ja, og der er monitors. Det er kræt med vores. Vi kan køre så sneaky, behøver vi ikke at være. De jamen, det var dig, der var sneaky først. Ja, men de ser os ikke. Det der fejler jeg så meget. Spawn pad level 3. Nej! For helvede, der kunne. Jeg tager lige... Men det er fordi, jeg vil have noget dynamit. Jeg vil lige have noget dynamit med, jo. Det er derfor. Jeg er ikke så god til det her parkour her. Så. Jeg tror ikke, du vil springe det i luften. Hallo. Kan vi lige lade være med det der? Du. Hallo. Hallo. Kan du lige... Så... Nej. Hej, Gunnar. Hej. Hej, Fondak. Hallo. Ja, jeg faldt ned en gang, synes jeg. Ej, du kan sagtens hoppe rundt om os her. Du er ninja jo. Jeg kastede ned i hjertet til Kønne, mand. Hvor grebet kunne. Oh my god. Der er hul i taget, Isko. Ja, vi skal hernede, når der er.
Tror du det? Ja, det kan jeg mærke. Jeg tænkte, vi skulle ned igennem en af de andre plader. Bare, luk mig ind. Kom så, kom ind her. Og det er belejligt, der lige hul i et af tagene her. Ja, jeg er stadig kommet op på taget endnu, så det... Ah, men for helvede, der kunne nok et gut. Ja, undskyld. Det kan godt blive en lang dag i det her, Isco. Ja. Nu synes jeg, vi skal... Hallo! Så. Sådan, ej, godt gjort. Tak, jeg er mere her kunne, skal vi ned. Ja. Ui. Ui. Okay. Ja. Det er værd alle. Der er fire veje. Jeg tager den her vej. I den også. Jeg går den her vej. Det er min vej, den er allerede løbet tør. Min vej. Min vej er en snyder. Der er mere vej efter min vej. Der er også. Der er en jeg trap. Tror jeg ikke, jeg går den vej. Knock out. Jeg går Kønnes vej. Der er jo der er to veje i min vej også. Jeg tager den her vej. Det er vores. Ja. Så går jeg lige ud. Jeg mener, at der er to veje, der skulle tre veje. Jamen, den er den nogen vej. Og den lige ud inden. Ja. Okay, jeg kan vinde så. Ja. Jeg er inde ved en knap. Jeg klikker på den. Ja. Jeg har en eller anden fan, jeg lige har switchet. Så det der med, at vi skulle være sneaky? Ja, men altså, jeg klikker på knappen. Og så... Hvad det ved jeg godt, men det er jo fejl af alt af mappet. Ja, det er ikke noget. Hvad var det, kiggede du? Jamen, jeg gik den her vej, men jeg er ikke sikker på, at det er det rigtige vej, for jeg er bare fanget hernede nu, synes jeg. Men jeg har switchet noget. Jeg tror måske, jeg skal respawn. Ah. Der var en trap. Ja. Hvad gør man med trappen? Kan man bait den? Man dør. Nå, jeg dør. Er du fanget? Hvad vej skal man gå her? Jeg tror, det var langt væk fra mig, eller sådan noget, der var noget, der sagde boom. Så, nej, men jeg tror måske godt, jeg ved, hvor det er. Åh, man kan gå igennem her, wow. Nå. Der er en trap her. Der vil jeg ikke ind. Måske var det herinde. Nej. Jeg synes, jeg kører sådan noget vind. Hvorfor kan jeg høre noget vind? Jeg kan gå igennem de der væg, man tror, der er slutningen. Hej, dreng. Hej. Se, det var her, jeg gik ned før. Nå. Vi skal tilbage. Så der vil vi ikke ned. Ah, Isco. Isco. Is. Hvad med den her vej? Ja, fedt. Jamen, det er der var en trap. Der har også været. Dårlig sted. Tak. Vi skal finde det, hvor der var en vind før, hvor vi nu kan gå igennem. Det må være Kønnes vej. Ja. Har I været hernede? Jeg prøver at gå den her vej. Hernede? Ja, der er sådan en vej ned her. Ja, der dør man. Okay, det skal ikke være en del af. Kan I også høre lyden af sådan en fan? Ja, jeg ved ikke egentlig, hvordan vi kommer hernede uden at dø. Der er et rimelig langt drop, der vil jeg sige. Sådan. Der er ikke noget fall damage. Det er lækker nok, vil jeg sige. Okay, er det en knap det her? Nej. Level 4! Vi skal bruge DOS Dynamit. der har jeg allerede noget dynamit. Ah! For helvede da, vi skal bruge det klogt, og så gør du det der. Det var klogt. Det var faktisk ikke klogt. Godt gjort. Jeg er overgået at dø, men det er fint nok. Så skal der kranne, men så er det ind. Vi skal lige have nogle af de her money. Get in! Jeg har lige fået... Look my inmate! Okay, okay, det er overkill det der. Sagde du ikke, vi skulle bruge det klogt? Jeg fik lige $4,000. Hvorfor du har pengene? Men det er fordi, der var nogle mønter, så samlede dem op. Ja, så lader der også andre samle dem op også, ikke? Ja, I bliver spottet, drenge. Er I sidder der med, at man bliver spottet? Oh, shit. Der er noget oppe i luften, der spotter os. Der er en mand, der skyder på mig. Hvor er den henne? Og vi skal også suge pæsser på den her. Jeg bruger min firmen, jeg kan ikke se noget som helst. Det er som man ikke kan skyde. Den er locked. Jeg prøver at lige gå herind. Der er en eller anden lille svin, der står og skyder på mig, og jeg kan ikke se ham med min firmen. Jeg tror, vi skal gå herind. Jamen, når det er, det er en botty eller hvad, så kan man ikke se den. Så er det faktisk fuldstændig ligegyldigt med den firmen. Ja, det er nok det mest ubrugelige, jeg nogensinde har haft i mit liv, men jeg har skudt en. Okay. Hvor skal vi hen? Jamen, det er vigtigt, bare at checkpoint. Der er et checkpoint. Der er en dør. Åben op, mate. Nå, okay, jeg blev ind. Kan man skyde de her folk? Ja. Nej. Jo, sagtens. Der er bare sådan et gelænder, men jeg tror, han er respawnet med. Nå, men jeg mente, de der kameraer, der er opdaget. Åh. Nej, det kan man ikke rigtig. Dør man dem her? Nej. Okay, dodge de her. De skader 5.000 af for... Det er meget. Det er lidt meget, ja. Der skal jeg lige drikke et... Ser du lige 5.000? Ja, det kan godt være, at min shield potion ligger nok der. Hvor mange minis har du købt? Jeg har 6 stykker. Ja, der laver vi lige en stof. Det her. Ja, smart isko. What? Kæmpe smart isko, kæmpe smart isko. Hvorfor rejste han så op? Når du kunne godt kravle under eller hvad? Okay. Ja, så kan du sådan... Og du kunne også godt komme... Ej, du skal ikke gøre sådan der, sorry. Mmmmm... Ej, lige du skal være lidt smartere.
So smart. Der er folk heroppe. Du skal gå over på den anden side, og skal hoppe op. Ja. Vil man gerne herop? Det ved jeg ikke, jeg lige nakket tre vagter her. Den dør. Jeg tænker, vi går efter der, hvor der er flest vagter. Ja. Yeah. Men kan man komme... Der er checkpoint herop. Skal vi ikke gøre det? Nej, det er ikke checkpoint. Det er der, hvor de her vagter, de var. Åh. Men jeg ved ikke, om man kan komme ind her. Det kunne man ikke. Det blev mig. Ja. Så jeg kommer lige op igen, dreng. Hvor er de ting, vi skal stjæle? Altså, vi jo... Altså, jeg har fået... Det er dollars, der er lyst. Jeg har fået $4,000. Holy shit, jeg har $0. Ja. Hvor er det, man nakker dollarsene? Jamen, det var egentlig en af de der... Jeg tror, jeg mønter dig. Okse der, vi... Det kan godt være, jeg lige har dræbt mig selv her. Fint. Det er lukket. Vent, kan jeg komme igennem? Åh, vent, jeg prøver altså lige noget ninja shit. Okay. Ninja shit, skidt. Ninja shit virket. Hvad er det for en ninja shit, du har gang i? Jeg ved ikke lige helt, jeg står herude nu. Altså, der er umiddelbart lidt mere ninja, synes jeg. Hvordan? Der er umiddelbart så sneaky. Jeg kan ikke komme ud herfra, tror jeg. Hvordan kom du derover? Du skal ikke den her vej i hvert fald, Bjørn. Okay, hvordan kom du derover? Og ved det der gelænder, så hop op på det og kom hjem. Ah, det er faktisk ret sneaky. Det er faktisk ret sneaky. Jeg har ingen idé om, hvad han gjorde. Men jeg skal igennem hele året. Ja. Men hvad, jeg forstår ikke de der kameraer der, for det er som de opdager i, men der skal ikke noget ved det. Så tager man lige et billede, så kan man få sådan, du ved, ligesom med forlystelse, og så er der sådan en souvenirbutik lige om lidt, hvor man kan huske at smile. Okay, men så skal jeg lige have sådan en smile emote. Jeg kan ikke lide en laser, den dræber mig ikke. Skide godt. Jeg er i spotlight. Hvad er det for et gelænder, I siger, går op på? Gelænderet her. Det her gelænder her. Nå, og så bare, kan man så bare gå over? Yes. Så snige. Jeg tror ikke, der er noget hernede end næste løb. Oh, shit! Ja, der går Isko lige først. Isko? De kan ikke se dig, du er en Isko. Isko, skynd dig ud, fordi der er TNT lige bag dig. Altså, min femmel, den virker bare haddock på dem her, altså. Oh, shit, han skaller. Det er ligesom de der bots, jeg er død til så mange gange. Jeg har lært at bekæmpe dem. Jeg har en sniper, det er faktisk ret lækkert. Klip den, drenge! Åh, shit! Ja, godt fået. Skåret lige, eller hvad? Næh, jeg tror bare, der er flere. Hvor skal vi hen? Ja, vi skal nok over vejen, tror jeg. Eller det ved jeg ikke. Hvorfor gik I sko over vejen? Oh, shit! Okay, de rammer altså dem her. Prøv lige at se, Ville. Ja, den blev glad for den der. Jeg tænkte bare, jeg var lige glad at løbe. Ja, ja. Vi er over vejen. Du skal nok herover til checkpointet. Det går hvad jeg. Så er der to checkpoints. Der er tre checkpoints sikkert. Ja, ja. Vi skal kræve, at finde os et gennemsted. Skal vi det? Shit. Ja. Åh nej. Der er jo tid på lige pludselig. Hvad fanden er det for noget? Der skal jeg lige være ærlig. Det her det er et godt nok gennemsted, synes jeg. Det her, jeg har en lidt gennemsted. Ej, det også gerne haft den der. Det er også låst det der. Jeg sidder i en stol inde på et kontor. Jeg sidder på trappen over dig. Så find mig, boys. Jeg sidder under en trappe. Jeg har ikke noget HP. Okay, det er et dårligt sted der. Er der flere steder? Kan man komme nej, ind? Nej. Det er låst. Finder mig aldrig. Jeg er død bare. Okay. Vi var ikke gemt nok. Åh nej. Ej, det er løgn. Der synes jeg faktisk, vi var rimelig godt gemt. Det synes jeg også. Hvornår får vi en ny chance? Vi står herude og venter på, på runde 2. Står herude og banker på. Det er mig, der løber herude og larmer. Kom nu, åbne op. Jeg er ikke helt sikker på, at det var meningen, den skulle gøre sådan der. Åh nej. Det er krat i maløjen. Der er åben. Vi skal finde et bedre gennemsted. Okay. Okay. Vi skulle være tæt på elevatoren eller sådan noget, ikke? Jeg var inde i det der rum der fungerede det ikke. Hvor der var ingenting andet. Jamen det er her, altså. Virkede det ikke at gemme sig under den der ting der? Ind på toilettet. Der er elevatoren her. Ja, det her ikke. Ja, det må det ikke være et okay sted. Jeg sidder i planten. Jo. Det må være vejen frem. Jeg sidder på toilet. Ja, det gør jeg også. Isko fra start. Jeg sidder i Kønnes gamle gemmested. Ja. Kom igen, Isko. Stay hidden. Prøv at se det der, bro. Hvorfor virker det, når du... Vi skal ikke rykke os. Nej. Go. Så sneaky. Er det ikke elevatoren, det her? Nej, det er det ikke. Ej, vi er jo ikke en base ude på toilet, så vil du sikkert være mærkeligt. Hvor er elevatoren? Den er her jo. Drenge. Ah. Elevatoren er her. Tryk lige på knappen. Tryk nu på knappen. Okay. Requesten.
Nej, det er heroppe, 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 ovenpå, ovenpå. Okay, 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 okay. Hvorfor er den købt den forkerte sal? Ja, det... ja. Oi. Oh, okay, skyld dig, okay. Easy. Jeg forstår ikke, hvorfor vi... Der er en knap. Yep. Wow, nej. Tryk på knappen, det synes jeg er en god idé. Skal vi jo bruge alle dine penge på en gang, kørende på cola, vel, for satan. Nej, men prøv at... Så kommer hen til den. Og så er der, don't click this button. Det har jeg ikke lige set. Ej, det er ikke det. Der, hvorfor er der bare et rum her? Der er ikke noget i det. Det her er også bare en stor labyrint. Der er en ballon her. Åh, oh, ja. Nej, jeg troede lige, jeg fandt noget. Så det... Oh my god. Åh, hop på sengen ind i rummet til venstre, nummer 2. Okay, nå, det er ikke forvirrende. Hvad skal man så? Jeg hopper. Hop på sengen. Hvad? Jeg har aldrig hoppet så meget på den der seng, som jeg gør lige nu. Så løb ind i den. Jeg ved ikke, hvad pågår. Jeg fløj op. Der er en and. Der er en ballon. Lad mig flyve, mate. Der er smået en væg. Jamen, Isko, du hacker jo. Nummer 2, er det? Skidt, jeg kan ikke komme tilbage. Det her rum, måske. Nej, han var det andet, var han ikke der? Hvis du kommer ind, ja, så anden rum på venstre side. Ja, det er det her. Anden dør på venstre side. Anden dør? Løb vi bare ind i sengen, eller hoppet på sengen, eller et eller andet mærke? Jamen, Isko, det synes jeg lige, du hacker. Isko, det er jo lidt løgn, det du har gang i. Jeg smadrer bare døren. Jeg ved ikke, jeg skal gøre. Jeg tager smadrer bare væk foran mig lige nu. Let os ind. Oh my god, jeg ser ud i universet. Jamen, Isko, holy shit. Men det er ikke Isko, der har pengene. Nej, det er rigtigt, jeg har faktisk... Hvad sker der? Hvor er jeg henne? Jeg har stadig mine Dolores, det er skide godt, det her. Jeg er ikke sikker på, at det er den... Ja. Hej. Kommer du herover igen, eller har du checkpoint, eller? Jeg tror, velkommen hej, Isko! Velkommen tilbage. Jeg har ingen tilbage. Der. Velkommen tilbage. Jeg løb herind, og så hoppede jeg om på den her seng, eller noget, og så bam, blev jeg bare teleportet, og så blev jeg teleportet ud i det uendelige univers, så døde jeg bare. Det giver det var noget af en drøm. Jeg tror, det er det falske sted, det er Isko. Jeg tror også. Hvad er skidt det der? Har vi nogen idé? Der er stadig en, der er låst her. Den må vi sgu åbne på en eller anden måde. Ja, det vil give god mening. Jeg tror ikke, vi behøver kønnes knap igen. Nix. Hop på nogle flere sengen. Du tør ikke. Det kan være anden gang må være lykkens gang. Det er det ikke. Jeg skal også lige se, hvis du har fået den der, så var jeg blevet lidt sur. Så du mange gange, man er tredje gang, ja. Det er det heller ikke. Jeg prøver lige at se, hvad der sker, hvis jeg gør sådan det. Oj. Sker ingenting. Creative playtime. Fik jeg lige noget XP. Godt gjort. Mange tak. Så jeg tænker, at vi har spurgt ind i den der meget farlige seng i luften. Ah, den ballon, den er færdig nu. Nej, det er en meget robust ballon. Jeg har også skudt på den et par gange, det hjælper heller ikke. Ja. Yeah. Den kan jeg sgu ikke regne ud. Skal man højere op i elevatoren? Nej, det er ikke. Kan man det? Nej. Så der er noget ovenpå. Jeg tjekker på, at der siger 8 her. Jamen, der er også det der hul der, men... Prøv lige at gå ned i tørt. Der er ikke noget hernede, vel? Nej, det er bare traps. Traps? Hvor nede? Ja, nede i en rum, der er sådan et hul med trap. Hvad? Der er et tæppe, hvor der er et hul i, og så er der traps nedenunder. Men der er for mange traps, så du kan bait dem på nogen måde. Men der er nogle af de andre her. Kan man se ned igennem tæpperne? Jeg har fandt noget, dreng. Holy shit. Ja. Kan I se mit lys? Følg lyset. Aha! Godt fuldt. Men er vi ikke bare... Hvor tager vi et checkpoint her? Hvad er et checkpoint her? Når vi er næsten ned igen. Jamen, vi skal lige op og ned, og så ned og op. Hvad var det? Nå, helvede, I skulle bare blive spottet af et kamera bagfra. Det er godt, at vi ikke behøver at være sneaky, for jeg tror, vi havde klapser. Sådan pænt meget. Ja. Det er køkken. Der er også god bas på den sneaky der. Jeg tror, vi skal have videre ned. Nej, det skal man ikke. Nix, du. Det var det nu. Jeg kan ikke lige få lov til at tømme kastkammerater her, eller hvad? Jeg kan ikke engang spille på klaver, du. Der er bare. Okay, der skal bruges noget big brain, for at vi kan komme ud herfra. Ja, altså... Ja. Yeah. Hvor det der kamera der nede, hvordan spotter det mig lige? Haks. Man kan ikke skyde. Vi ser, hvor vi bare kan hoppe ned. Godt lige teste igen. Altså, det kan være, det er bedre anden gang eller tredje gang. Se, det er smart, det der kunne. Det er... Hvordan kommer jeg overhovedet? Jeg kan ikke finde ud af at hoppe derind. Hvis jeg så skulle finde ud af at klare hoppet, så kunne det måske.
Så er det. Ja, ja, 7. gang, 9. gang. Det der var jeg lige klog. Skal vi så ind den her dør? Kan vi ikke bare stille en bouncer? Stille op på mig. Nej, okay, fornat. Wait a minute. Nej, okay. Her. Sådan. Aha. Og så skal jeg... Derhen. Hej, så klarer du lige, når du skal derover. Kan man hoppe direkte over? For hævler det der. Igen, skal man ikke? Nej. Oh. Jeg går op først. Jeg står okay. Nej. Det er sindssygt, man bouncer. Men er det godt, hvis man lige får den rigtige vinkel, kan man godt bounce hele vejen op, kan man ikke det? Nej, ikke det. Det tror jeg måske. Nu lige må jeg ikke lige komme op på det hoved her. Nej. Jo, man kan godt bare, man kan godt bare hoppe direkte over. Det her kommer ikke til at være. Åh nej. Gå nu op på døren, og så hoppe eller noget. Drenge, vi skal tilbage igen. Amen, East Coast. Hvorfor skal vi tilbage igen? Fordi vi har misset en knap. Der er en knap, vi kan trykke på. Det er simpelthen løgn. Hvorfor ser du ikke knappen, Isko? Hvad for en knap? Der må være en knap et eller andet sted her. Vi har trykket på knappen. Er der en knap? Nej, hvor er der en knap? Jeg vil se, hvad der foregår her. Jeg har fået en knap. Sådan. Hvor var den anden? Lige her. Ja, teksten står ikke mere. Vi kommer op igen. Ah! Isko bliver lige opdaget på vejen. Det er skide godt. Du kommer også til at blive opdaget. Næ. Dang, jeg bliver opdaget. Jeg er fucking sneaky. Hvad så? Jamen, der er altså en kasse, man kan hoppe på, men... Nå. Hvad vil du så lige gøre herfra? Altså, jeg kan ikke engang komme op. Det er jo ikke. Nå, kan man hoppe bare herfra. Ah, åh. Oh. Så er der sgu sneaky jumps. Åh nej, er noget, der kræver skille lige pludselig. Hvordan kommer I... Helt deroppe. Sag Isko, nu kommer jeg ned og underviser dig. Men, jamen jeg kan bare ikke hoppe langt nok her. Det kunne jeg godt, jeg kunne godt finde ud af det. Jeg bare har her din lykkeamulet. Det er simpelthen derfor. Isko stiger level. Lo. Jeg tør ikke hoppe for langt her. Jeg hoppede ikke for langt. Der er jeg tæt på ude. Nu sejler jeg lige i vejen. Hvor skal jeg hen herfra? Skal du... Nej, kom rundt om. Nå, man kan ikke komme for langt. Nå. Er du for tyk? Man kan da ikke komme. Kan du bare stå og hoppe? Nej, det kunne du ikke. Nej. Og der er ikke et eller andet sted her, hvor der er højere end... Hvorfor er der sådan et... Jeg klarer den lige first try, det er nemt. Nemt. Hvad fuck kom du der? Ingen idé. Aha! Se, det er mega nemt. I skulle komme aldrig op. Jo. Skal vi ikke bare hoppe, eller hvad? Se, jeg kan også. Det er bare sagt, at det er dårligt. What the fuck? hvad er det her? Det er en biograf? Hvad er der grad det med movie, du? Ui! Spil den! Oh shit, what? Okay. Wait. Jeg tror ikke, hvad der skete. Nå, ja, aha, der er en lille tunne. Get to the chopper! Er vi allerede færdige? Easy, mate! Jeg forstod ikke af det sidste level. Jeg løb bare ind, og så... What the fuck? Der var sådan en vindtunnel nede i gulvet, du blev skubbet op af. På den måde kan man gøre noget. Der er krat ind med monitor, så kan vi få lov til at bruge dem på noget. Altså, jeg har stadig de der 4.000 dollars der. Der er flere penge her. Eller hvad? Nej, det er bare sådan. Hvor står din Dolores henne, mand? Ja, hvor jeg står har med mit inventory. Ja, du sidder og dropper nogle Dolores. Her, I får dem alle sammen. Ja, tak. 4.000 Dolores. Her, Isko. Tak. Og 2.000 Dolores, mand. Kan man... Men så ligesom... Og så får I det en. Ej, den er jeg glad for. jeg tænker, at man sådan kunne... Du ved, bare lige flaunt den, men det kan man ikke. Der er ikke nogen måde, man lige kan spytte den ud over folk på. Nå, nej, det tror jeg ikke. Jamen, hvad? Okay. Lidt mærkelig slutning, synes jeg. Jeg synes ikke. Ja, men bruge noget musik og noget, altså... Giv os noget partage. Skal vi ikke bare tage Secret Room her, eller hvad? Secret Room? Der stod der Secret Room på den knap, jeg tror, jeg hedder. Wait. Det... Vi går over igen! Okay, så er det godt. Hej, det... Wait, hvor... Nej. Respawn. Congratulations, you found the Secret Room. Kæft for et år, dreng. Ja, der tog vi lige en tur med, vi skulle lave nogle flere Dolores.
Det bliver godt, det her, dreng. Hvor fandt du det, den der secret room? Hvor fanden fandt du det secret room, kød? Jeg løb bare den vej, ikke? Jeg tror måske, what? Nå, vi... hvad? Jeg bliver ved med at flytte dernede. Jeg bliver også ved med at flytte. Kunne du løbe ikke den vej? Jo, det gør jeg. Jeg tror, jeg blev noget aktiveret for jer. Little skamer. Og så tror jeg, at jeg kom igen. Skal lige prøve at gå tilbage igen. Okay. Easy! Så bare jeg pager. Kratty med rockets, du. Men igen, der mangler lidt nogle... Jeg skal da finde ud af det. Jeg nakker mig selv. So smart. Jeg kunne ikke skade jer, så kan jeg selvfølgelig godt. Nej. Okay, så er det bare freeplay, eller hvad hernede? Her er vi jo simpelthen noget før. Nu kommer jeg tilbage. Skal man gå i højre side, eller i midten, eller hvad skulle man? ISK. Stå stille. Men er der noget her? Ja. Der er ikke noget der. Men de her lysende ting. Jeg forstår ikke, hvordan jeg kom igen. Nej, det er den ene vej der. Okay. ISK, hop. Ja. Ej, I gang med rocket ride uden mig, hvad er det for noget? Oi! Til det uendelige univers! Okay, det var ikke så endelig. Men du alligevel, er der noget deroppe? Nej, der er ikke noget heroppe. Jeg kan se der, hvor Kønnes dropper ned lige om lidt, når han løber igennem døren. Jeg er her. Skal jeg lige prøve at lukke? Jeg har lige rocket ride, så. First try! Great! Så kan vi gå rundt om her? Ej, så er det bare mig hernede. Er vi krættet på nye eventyr? Drenge, vent på mig. Jamen, jeg vil også gerne noget med. Vi er ikke kommet ud af det her. Det var den baggård, vi var i før. Nå. Du er nærmest. Vi er kommet ud over. Ja, så er vi her, ISK. Ja, det er faktisk et dårligt sted. Det er faktisk lidt noget lort, det der foregår det her. Kunne vi fanget? Hvor er I henne? Er kan I henne? Vi få et hul i hegnet? Er det sådan en barriere, der her? Der er simpelthen en... Okay. Det er så sad.